Jonas sidder i flyet på vej hjem til Danmark. De havde været i Bolivia. Da de tog afsted, var de alle gode venner. De glædede sig til turen til Bolivia. Men alt ændrede sig. Dejligt. Senere på en burgerbar. Jeg overvejer faktisk at farve mit hår. Jeg synes, alle kigger sådan på det. Hvilken farve? Henna. Hvor meget fedt der er i sådan en pizza. Der er ikke mere end i din cheeseburger. Tror du er klogere end mig? Hvad med at tænde her? Det er da den, der spiser sundes. Jeg er jo ikke lige ved, så super. Så tager jeg. Du sidder. Det er du også. Jeg er bange for at miste Tiana. Jeg bliver hyldet ud og kommer til at sige nogle dumme ting. Jeg føler, hun går væk fra mig og ser lige igennem mig. Jonas, hvad er det, der sker? Hvad mener du? Altså, vi snakker jo næsten ikke mere med hinanden, og nogle gange undgår du mig helt bevidst. Jeg synes ikke, altså... Det er ikke din skyld, det er bare... Jeg elsker at Tiana så højt, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, hvis jeg mister det. Jamen, hun elsker da også dig. Hvad skal du lave nu? Jeg var smut forbi Soltours i eftermiddags. De har ledige pladser til 4 dages jeeptur rundt omkring i Saluna de Uni. Man kan se Isla de Pescareros og Laguna Verde og alle vulkaner. Jeg tjekker efter i en guidebog. Vi kan komme ind i hus til dyreforeningen i Sapego. Vi har sgu da aftalt. Du aftager med dig selv. Hallo, vi er 3. Jeg er sikker på, at Jonas vil se nogle af de mere specielle steder i verden end at lege dyrepasser. Hvad som jeg spørger mig selv? Jonas, hvad siger du? Altså, jeg foreslår, at vi tager til La Paz og prøver den der mountainbike-tur ned ad bjerget til Coyhaique. Altså Dødsvejen. Og så videre til Sapego. Alle tids kompromisforslag, Jonas. Tiana, kom lige. Jeg tror, der er noget at komme på mit ben. Fuck, vent lige. Jonas, for satan, den rød ved mig. Den er væk nu. Jonas, stop. Det føles forkert. Over for Rune, eller? Jeg mente over for mig selv, men ja, også over for Rune. Fucker alting op. Hvad mener du? Hvad jeg mener? Tror du, jeg er blind? Tror du ikke, jeg har set dig gå og spille op til Tiana? Tror du ikke, jeg så jer her til morges? Det skete jo bare. Det betyder ikke noget. Fuck af med det pis. Jeg troede, vi var venner. Rune, altså, hvad helvede skal jeg sige? Jeg ved godt, at vi kunne lide noget andet, men mig og Tiana er jo bare venner. Shit, du er bløder. Ja, godt ramt ind med et gult bælte. Nå, så er vi venner igen, Rune Bune. Ja, vi vil. Nogle dage inden de tog hjem, slog Tiana op med Rune. Jo, nu filmer den. Har du zoomet? Vi er 3. Jeg er sikker på, at Jonas vil se nogle af de specielle. Ej, for helvede! For helvede! For sammen åndssvagt!
sig fra mig og ser en del dumme ting. Jeg føler, at hun trækker sig fra mig. Slap i med det pis! Jeg troede, det var min ven. Hvad er det sådan noget? Lort! Dit fede lort! Shit, du bløder! Jep, godt optaget. Overvej faktisk at farve mit hår. Ved du overhovedet, hvor meget fedt der er i sådan en pizza? Det var jo ikke mere end i din cheeseburger. Tror du er klogere end mig? Hvem er to sundest her? Den, der spiser sundest. Kan vi ikke godt gå derhen tilbage til tanken igen? Det tager kun 3 minutter. Det er vi jo nødt til. Ja. Når der er nogen, der lader mig optage. Sjovne massen. Optager. Hey, du skal lade være med det. Gå langt væk. Gå langt væk. Fejl, det er lille. Hvorfor begynder det at regne med det nemmeste?